Hej og velkommen til årets første Due News. Vi er jeres værter, Johanne og Mathilde. Først til overskrifterne. Helt nyt Aveland i Jesperhus. Smeltet chokolade i den gamle butik. Åbent hus med ungdomsskolen. Ny drop-in-bager på Fruevej. Mors forsvinder i vand. Uro på busterminalen. Salon 12-boden trækker kunder til sig. Nyåbnet spisested i Havnegade. MTB kommer til Mors. Den gamle aktivitetshal i Jesperhus er blevet omdannet til et stort lejeland med navnet Abeland. De satser på alderen 1-7, siger teamlederen Ina Nielsen. Det nye byggeri har været en stor investering for Jesperhus. Vi har været inde og snakket med teamleder Ina Nielsen, og her fortæller hun om det nye Abeland i Jesperhus. Der var den grund til, at vi jo er et børnested, og vi synes, ligesom, der manglede lidt for de mindre børn. Vi havde en gammel aktivitetshal herovre, som var meget udslidt. Og så blev vi enige om, at så ville vi lave noget nyt, og det blev så til det her. Hvor skolerne har ferie, koster 120 kroner for børn. Voksne er altid gratis. Over 17 år, så er man gratis, og under 17 år, så er man barn, så betaler man. 60 kroner til hver dag koster det for at komme ind. Har man sæsonkort, så er det halv pris. Der er nok plads til 400. Som det ser ud lige nu, er vi ved at rekruttere ansatte. Ja. Og så får vi jo dem, vi skal bruge. Man må ikke selv have mad og drikke med herind, men man kan købe, hvad vi har i kiosken. Vi kommer en halv time før Abeland åbner for at lave en sikkerhedstjek. Vi går alle legeredskaber igen for at se, om der er nogle løse genstande, om der er noget, der skal repareres, om der er noget, børn kan komme til skade ved og sådan nogle ting. Så det bliver tjekket rigtig, rigtig godt op hver dag. Vilm Lækkerier er flyttet i nye lokaler, dog stadig det samme sortiment. Chokoladen i den gamle butik smeltede, da solen skinnede ind ad vinduerne. Her har vi snakket med Lisbeth Overgaard, som ejer Vilme Lækkerier. Fordi vi er kommet i gågaden, der er mange flere, der går forbi hver dag. Det er jo en vin- og chokoladebutik-specialitet. Jeg synes faktisk, at jeg sælger lige meget af det hele. Det kan ikke sådan. Det kan man ikke decideret at sige. Altså, det er sådan det hele. Jo. Den eneste ting, der er helt sikkert, det er, at man skal være 18 år for at købe alkohol. Men man må jo gerne komme ind og købe chokolade, selvom man ikke er ret gammel. Så det er jo den, man kan sige, det voksne publikum, der er mest målgruppen, ja. Vi er kun mig og min kæreste til at være her, men der bliver, vi har søgt to mere til at komme her. Det bliver vi nødt til. Lisbeth fortæller, at de har fået flere kunder, efter de har flyttet ned i gågaden. Ungdomsskolen holder lørdag den 22. februar åbent hus. Vi planlægger det på den måde, at vi får alle vores undervisere til at være klar allerede fra skoleårets start af, at den her lørdag den skal de sætte af til, at der skal vi præsentere alle vores hold. Hvor mange år har I holdt åbent hus? Det har vi siden 2013, har vi ikke? Jo, det tror jeg. Hvordan fandt I på ideen med åbent hus? Jamen, vi synes jo bare, at der er så mange fantastisk dygtige unge mennesker på Mors, og de ting, som de går til i fritiden, det synes vi da, at alle skal have mulighed for at se, så det kan inspirere rigtig mange andre unge til at komme og være en del af ungdomsskolen. Stiger antallet af besøgende, og hvor mange kommer der? Ja, det ligger vel nogenlunde ens, gør det ikke det? Jo, det gør det. På et par hundrede eller sådan noget, godt ja. Elever fra Dueholmskolen nyder godt af den nye kandidatbærer på Fruevej. Dog har de haft planer om at drive-in, men har ikke haft tid nok. Hvordan går det med den drive-in, I er i gang med? Altså drive-in, den er vi for et gang ikke endnu, for vi er simpelthen nået at blive færdige. Fordi vi har så mange timer, og Frank han kan nå at få det sidste år, men den kommer. Har det været en fordel at bygge endnu en kandidatbærer i den anden ende af byen? Ja, for det er jo nogle andre kunder, vi fanger heroppe. Der er jo mange heroppe omkring os, og så er der jo alle de dejlige skolebørn også. Hvad sælger I mest på en skole der? Vin og stænger og rundstykker og pizza. De store nedbørsmængder giver mange udfordringer. Vores reportere har snakket med Niels Pedersen, som er centerchef for teknisk drift, for at høre, hvad de gør for at undgå oversvømmelser. Hvor på Mors mærker man tydelige klimaforandringer? Man mærker det ude langs med kysten, hovedsageligt, eller
Der mærker man hver gang, der er stormflod. Og så mærker man jo den øgede regnmængde, men det mærker man over hele Mors. Der kommer nogle flere diger rundt omkring. Så, altså det, vi har gjort indtil videre, det er, at vi har sikret til kode 2,20 meter. Men i fremtiden kan det jo godt være, at på grund af vandstandsstigninger, at det bliver, vi skal endnu højere op. Til Nykøbing Havn var der sat en million af, tror jeg det var. Og til resten af øen har der været sat også omkring en million af. Vi har læst, at der er et samarbejde mellem Limfjordskommunerne omkring Thyborøn-kanalen. Og hvad er det for et samarbejde? Jamen det er et samlet EU-projekt, hvor man forsøger at lave en forlængelse af en høfte. Høfte 52, tror jeg det er, den hedder. Der begrænser åbningen ude ved mellem Thyborøn og Aker, så der vil komme mindre vand ind i fjorden ved højvandet. Noget, der er blevet snakket meget om, er unges opførsel på busterminalen. Vi har snakket med Arne Hovmøller, som er politiassistent. Langt den største del af ungdommen, de er jo, som de skal være. Der er ingen problemer, og de har noget fornuftigt at tage sig til. De passer deres skole, og de har nogle fritidsaktiviteter. Så er der nogen, som ikke har nogen ting at tage sig til. Det vi siger, nogle fornuftige ting at tage sig til, altså har nogle aktiviteter, hvor man er sammen med andre unge mennesker. Og så, når man begynder at kede sig, så er der opstår problemer rundt omkring. I ved jo også, at vi har haft og har stadigvæk nogle små problemer nede på busterminalen. Og der har vi gjort en kæmpe indsats. Altså politiet kommer jo så meget forbi dernede, som man kan, og får en snak med de unge. Der kommer vi tit nede, som jeg lige har sagt, ikke også? Men der er jo en fantastisk overvågning dernede, og der kan vi se alt. En helt ny café i Havnegade er åbnet, nemlig Café Sult. Vi har snakket med Jenny Jacobsen for at høre mere om det. Vi har flest gæster om aftenen, og på året der har vi faktisk ikke prøvet at have nogle stille perioder sådan endnu. Så vi er heldige med, at vi har faktisk haft mange gæster. Dem vi ønsker at henvende os til, det er dem, der gerne vil ud og sidde og hygge sig med deres mad. Og så er det sådan lidt en blande. Mod noget sund og noget brunch, og jeg synes, vi prøver at spænde lidt bredt, så vi kan ramme flest muligt. Jeg er uddannet køkkenleder og har været ansat over på Skyrum i 30 år som køkkenleder. Og så egentlig ikke noget med kok, men selvfølgelig inden for køkkenverdenen. Jeg tror, jeg har ikke noget, jeg specielt sådan bedst kan lide at lave, men jeg tænker, at dem gæster, vi har hernede, det er meget sandwich og let mad, som de ønsker hernede. Har du på fornemmelsen, at efter din åbning, det mærkes på de andre restauranter? Jeg tror ikke, det kan undgås, at vi slår sig lidt om de samme kunder. Jeg tror ikke, der er flere, der går ud og spiser, end der har været tidligere. Så selvfølgelig tror jeg, de kan mærke det, men jeg tror også, det er fordi, de har sat på hele markedet, fordi der har været så få steder. Så jeg tror egentlig bare, at det giver en sund konkurrence, at vi er lidt flere. Jeg har egentlig altid drømt om lidt at have mit eget, og så har det bare været en snak, og så lige pludselig en dag. Så nu er jeg blevet 51, nu skal det være, ellers så kan jeg nok ikke nå det. Café Sult kører nu tilbud til alle elever på Dugholmskolen, nemlig nachos med ost til kun 59 kroner, dog kun til klokken 4. Maj-Brit Jacobsen og Christina Jensby ejer af Salon Tolboden er netop blevet selvstændige. Vi har været på besøg hos Salon Tolboden, hvor vi har snakket med Maj-Brit Jacobsen og Christina Jensby. Vi har faktisk brugt rigtig meget genbrug, så vi har også prøvet at holde ting det sådan lidt ned. Og tage med. Ja. Alle stolene derinde, det er genbrug det hele, så det gør også, at det ikke er... Og materialerne, trævirkene. Ja, altså det kan være alt fra en... Jeg tror, du kan starte for 100.000, 150.000, men du kan også have op til... 400.000 er der også nogen afhængig af, hvad man vælger. Og mere end det også, ja. Hvorfor valgte I at åbne i en frisørsalon, når der allerede er så mange i gågaden? Synes I det? Det er også fuldstændig vanvittigt. Ja. Jeg ved ikke, hvad vi laver. Nej. Vi har nok haft drømmen lidt begge to i mange år, men skulle det rigtige tidspunkt lige komme. Ja. Så nu tog chancen. Så nu prøver vi. Ja. En stor international mountainbike-konkurrence, Shimano-ligaen, kommer til Mors i april måned.
Vi har været ude ved Stefan Øst Petersen ved Bikevinget, som han er ejer af. Investerer folk mere i cykler nu til dags? Det gør de. Der bliver brugt rigtig mange penge på cykler. Det er helt sikkert. Den går mod dyrt. Altså det bliver dyre og dyrt, der bliver solgt. Så jeg har faktisk taget noget af det fra, som ikke er så attraktivt at køre helt ud til Erslev for. De starter ved omkring 7.000 kroner, og så op efter. Man kan jo godt, sådan som jeg, kunne jo godt købe en lidt billigere cykel, så cykle en tur, bare fordi jeg synes, det var sjovt. Det kunne man jo sagtens klare med en cykel til 4.500. Hjelm selvfølgelig. Og så bliver der brugt rigtig meget, der bliver faktisk solgt mere og mere rygbeskyttelse og til knæ. Det er det, I vil have, de unge. Ikke også? Jeg snakkede med Bjarne Smedegaard, som har været en stor del til at arrangere arrangementet, som kommer til Mors. Det er fordi, at vi har et så fantastisk område at køre i dernede. Rigtig, rigtig flot spor dernede. Vi har afholdt et løb før, hvor vi fik meget ros fra DCU, Danmarks Cykelunion. Og det, så er vi så blevet spurgt igen, om vi ville holde nu her til april, og det sagde vi selvfølgelig ja til. Hvorfor er det så særligt et cykelløb? I år er der jo også OL, der er mange, der skal samle point, så de kan komme med til OL. Det tager du selv i løbet? Nej, det er overhovedet ikke god nok det. I Blank har vi også snakket med, som bliver medhjælper og kører træningsløber selv. Hvordan har du med, at MTB kommer til Mors? Det er skide fedt at få sådan en stor løb til Mors. Og det gør jo også, at vi kan promovere mountainbikesporten lidt bredere end bare lige landsting, men også, at vi kan gøre sådan en lille ø som Mors. Hvad kostede alt det, du skulle for at køre herude? Jamen, den cykel, der står der, den koster 30.000, og så skal vi have sko og hjelm. Men det behøver ikke koste så meget. Altså, du kan starte på en cykel på til 4.500-5.000, som begynder at cykle, og så kan man jo så opgradere. Det var så tre mountainbike-interesserede morsingboer. Videre til vejret! Tak, Johanne og Mathilde. Der er allerede faldet dobbelt så meget nedbør som normalt i februar, og prognoserne peger mod den vådeste februar nogensinde. I gamle dage kunne man sne inde i februar. I år er mange regnet inde. Februar er normalt en vintermåned, og klimanormalen fortæller, at middeltemperaturen skal ligge på frysepunktet med 38 mm nedbør. Ordet nedbør bruges, fordi det dækker både regn og sne. I år næsten alt nedbør faldet som regn. Hvad er det, du laver? Jeg har sgu ikke mere vand derhjemme. Nå, men det er også lige til vejr til det her. Hvor lang tid bliver ved med at regne? Tilbage til studiet! Tak for nu. Vi ses i næste uge.